fordi at ham her bud, som har haft alle pakkerne, ikke haft tid til at tage noget helt igennem. Så den er kommet med igen på bombing i dag, og vil altså blive leveret ud på adressen i løbet af dagen kl. 16, som der er absolut senest. Åh, jeg elsker at betale for en service, og så bare overhovedet ikke få den. Jeg burde få min pakke i dag. Jeg ved overhovedet ikke engang, hvad det er. Det er bare et eller andet fra Amazon. Jeg tror faktisk, det er til Mathias. Godmorgen og velkommen til vloggen. Vi sidder lige og leger med Lea. Vi har ikke fået morgenmad nu, for det ikke havde Frederik her endnu. Så vi venter på at få morgenmad til lige om lidt. Men velkommen til vloggen, tænker jeg. Og så ses vi lige om lidt. Nu har Frederik sovet til middag. Og jeg kan lige mærke, at mit lynlås er gået i stykker med en bukser, så den kan ikke lynes op. Super. Yes, men vi skal ud og cykle. Så cykler vi over til min far. Med planen lige nu. Jeg er lidt rundt på gulvet, fordi jeg faldt i søvn, da hun sov til middag. Så jeg har lige fået sådan en halv time på øjet. Det er lidt dumt, det var ikke meningen. Men nu vil vi cykle af stav. Kan du åbne døren? Ja, så er vi på vej hos min far. Vi er lige ved at holde et pitstop. Jeg skulle lige have en energidrik, og Freja hun skulle have en is. Ja, jeg ved godt, der er noget snavs på selve, jeg tror det er sensoren på kameraet, der gør, der kommer også nogle pletter lige nogle steder. Og det er pissirriterende, jeg ved det godt, men jeg skal også nok få det ordnet, når jeg lige har tid. Så ja, nu er vi i hvert fald snart over ved min far. Hej. Hej. Ja, yeah, ja! Yeah! Så er vi kommet hjem igen. Klokken er lidt over 5, og vi skal bare op og have rugbrødsmadder til aftensmad. Så nogle rigtig tørre nogen. Det er virkelig kedeligt, for jeg overgår ikke at lave mad i dag. Så det bliver det i dag. Men vi skal op nu, og jeg er halsmed efter at have cyklet. Super! Freja, hvad er det, vi gør med reklamerne her i huset? Det er der pakker til far. Det er Frej, pakker Frej. Baby, er det en babypakke? Ja, det er en babypakke. Jeg har fået, jeg bestilte sådan et stativ. Det der som alle de der professionelle streamers, der er de bruger. Når man har mikrofonen i, så kan man lige dreje den hen til money. Det er det der i den her tomand her. Jeg kan ikke til at pakke op lige nu. Den her, det ved jeg ikke hvad. Skal vi se hvad det er? Jeg tror den anden pakke her, den mindre her, det må være noget med, jeg har bestilt for Mathias. Fordi han ikke kan finde ud af at bruge Amazon. Men lad os se, hvad der er i den anden. Det er faktisk pakke. Det er min. Er det din pakke nu? Ja. Det er så kraftigt. Nå, det er til guitar. Så nogen af jer, der undrede, hvad fanden det var, jeg snakker om, så er det sådan en her. Jeg pakker. Jeg aner ikke noget om det. Jeg vil bare gerne have det. Så når man skyper, så er det lige nemmere lige at rive Bas Viola ned til en. Hvor er det Freja, hun blev af? Væk. Er Freja væk? Ja. Skal vi sende dig med posten, Freja? Ja. Så sender vi dig til et andet land. Det giver god clickbait. Ja. Så kan vi kalde videoen for sender datter med posten. Så skal du smile til thumbnail. Smil. Ja. Freja, kan du gøre sådan? Okay, Freja. Kan du lave sådan en mund her? Så er vi clickbait, Freja. Du skal få farvisninger. Kan du sige super? Super. Super. Er det hårdt at gå op ad trapper, eller? Er det ved at falde ud af trappen? Åh, ja. Så har man lige sådan en smart arm. Fuck dig. Så har man lige sådan en smart arm der. Totalt ubrugeligt nu, når jeg ikke streamer, men den dreng røg nok, hvis man nu lige skulle vælge at streame på et tidspunkt. Undskyld, jeg ikke lige har noget tøj på, men jeg sveder. Mathias kom lige forbi med, hvad hedder det, min mikrofon, som jeg lige skulle sætte op på det her nye arm her. Og så havde han lige min harddisk med, som var hjemme ved ham. Og så skulle han lige have nogle ting. Det er de ting, jeg har fået posten i dag. Så det var super. Nu sidder jeg lige og redigerer for at arbejde lidt. Og så ved jeg ikke, hvad jeg skal videre herfra. Det finder jeg ud af. Nå, jeg vil slutte vloggen her for i dag. Jeg ved godt, jeg ikke har noget at filme sådan rigtig noget i dag. Det er det, som det blev, som det er, som det blev, som det blev i dag. Jeg skal lige ind i rutinen igen med at daily vlog. Prøve at cutte alle de der ligegyldige transportscener ud, som jeg vil kalde det. Ja, jeg prøver egentlig bare at vlogge stille og roligt igen. Jeg sidder redigeret hele dagen i dag. Og det har så også gjort, at jeg ikke lige har haft hvad hedder det, så meget tid til at vlogge og sådan noget. Klokken den er halv et, og jeg skal op i morgen tidlig nu. Tyk, den anden, hun vågner igen.
Så ja, tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Og så kalder vi den her vlog for en, for en rigtig prut-vlog. Ah, okay. Tak fordi I så med. Husk at like, subscribe, læg en kommentar og like igen og alt det der. Så ses vi i morgen, hvor jeg skal, vi skal rigtig hygge os i morgen. Men ja, jeg ved ikke hvad, sådan er jeg træt. Hej!